vil gerne på vegne af DGI og Lolland Kommune og Rød Kapitanklub byde alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til denne søndag, hvor vi for første gang skal spille om Lolland Kommunes kommunemesterskab i dubbel. Det er opstået ved, at man i Faxe og i Præstø kommuner har indført sådan et spil. Og så var det Hans fra Stokkemarke, som i en samtale, vi havde med DGI, foreslog, at sådan noget laver vi også her. Og det er så resulteret i, at vi skal afvikle det mesterskab i dag. Det gør vi over 5 runder med den marker, I nu har valgt at spille sammen med. Vi er 38 spillere, det vil sige, at der er 19 hold, og det vil sige, at der bliver et hold, der oversidder hver gang i hver runde. Og der var altså 5 runder. Det vil foregå på den måde, at som I kan se her, der hænger der en liste på den her lille tavle her. Der kan man se, hvem der er makker. Og om et øjeblik, så kommer der en kampliste op. Der kan man se, hvem man skal spille imod, og på hvilken bane. Så når man har fået øje på sit eget nummer, så kigger man bare over på banenummeret, og så dapper man ud på banerne, som er nummereret, og så kommer formodentlig dem, man skal spille med, de dukker så også op på et eller andet tidspunkt. Det er den hurtigste og nemmeste måde at gøre det på. Pladsen er jo lidt snæver herinde. Når vi er færdige med at spille en kamp, så udfylder vi en kampseddel. Den ligger heroppe på bordet, og den skal afleveres herinde ved computernørderne. Der er det sådan, at den kampseddel, der skal der være en underskrift fra hver af de to hold, der har spillet. Og det er det resultat, som underskriften viser, der er gældende. Når alle kampe er færdige, så er de også plottet ind på computeren. Så kommer resultatet af kampene herude hænge. Så har I et par minutter til lige at gå op og tjekke. Har I nu husket at skrive rigtigt i den kamp, jeg var med i? Og hvis man ikke har, så siger man til. Hvis vi ikke hører noget, så er den kamp resultatliste godkendt. Og så kan man altså ikke komme i næste pause og sige, du, det der fra første runde, det var da vist ikke rigtigt. Men mindre man insisterer meget, meget stærkt, så kan vi finde den kampseddel frem, hvor I har skrevet under på, hvordan resultatet blev. Men ellers, så regner vi med, at når den er hængt her, så skal det være rigtigt. Og til sidst, så gør vi jo bare resultatet op. Og til at gøre resultatet op, og til at styre, og så til at kontrollere, at alting det går efter reglerne, der har DGI sendt Jens Sørensen fra Nykøbing herned. Det er ham, der er chef i dag. Det er ham, der bestemmer. Det er ham, der leder og fordeler. Så velkommen til Jens. Ham giver vi lige en hånd. Jeg vil for det første gerne sige, at jeg repræsenterer DGI Storstrøm hernede ved det her Lolland Kommunes Amtsmesterskab. Tak til Rundberg, fordi jeg måtte komme. Jeg kan samtidig fortælle, at i dag der spiller man også kommunemesterskab i Næstved. Næstved gør det så for anden gang, og Faxe spiller også kommunemesterskab i dag. De kommuner, vi mangler nede i vores region, det er den kommune, jeg selv kommer fra, Guldborgsund Kommune. Det er ikke kommet op at stå endnu, og Vordingborg Kommune. Men intentionen i DGI Storstrøm, det er, at vi på et tidspunkt, når vi har fundet de her kommunemestre, at vi laver en samlet regionsturnering kommunerne imellem de 5 kommuner, Næstved, Vordingborg, Faxe, Lolland og Guldborgsund. Hvordan det koncept bliver, det ved jeg ikke, men jeg kunne forestille mig noget om, man tog nummer 1, 2, 3 og 4 fra hver kommune og spillede et fuldstændigt DGI Storstrøm mesterskab. Men hvordan det kommer til at foregå, det er stadig på tegnbræt. Så vil jeg sige, med hensyn til den der overtaget kamp, og det ved de fleste af i hvert fald, den kamp vinder man 13-7. Og når vi er færdige med det hele, så er det selvfølgelig flest uden med kampe, plus minus. Og så vil jeg ønske alle sammen rigtig god fornøjelse. En enkelt praktisk bemærkning. Vores gæster, det er ude af billedet med hensyn til smørbrød. Det er andre fra klubben her. Var der henvendelse til mig, så I bliver tjekket af på listen. Så er I nogen smørbrød, før der er betalt. Tak. Ja. Hvorfor skulle jeg så bruge
Ja.
Mere kan det nok ikke. Det kan det ikke. Den er jo meget længere, den der. Ja, ja. Ja, ja. Det er... Det bliver for langt. Så må I nøjes med ikke. Er vi enige? Ja. Godt. Thank you.
Selve sporten, selve spillet her, det er baseret også meget på det vigtige. Vi spiller jo egentlig også. Vi har en meget lang sæson faktisk. Ja, vi spiller hele året. Nå, vi spiller over. Ja. Altså træner hele året. Ja. Og der er også stævner hele året. Men der er det mest her, hvor de kan det. Jeg kan ikke sige dig noget, du må bare kaste ind. Den er med. Der er fire, vi får den der med. Vi får den der med. Hvad er det, vi har fire? Ja, og den her. Vi tager de fire, for det er den der med også. Ja, nu tager jeg den. Det er den der også. Så den der med. Det er utroligt, ikke? Så meget plads, som det er. Ej, hvor utroligt. Sådan, så har de to. Så har de Først vil jeg meget gerne byde velkommen til Vibeke Grave, som jo er kommunens repræsentant her i dag, og skal hjælpe os med at få overrakt præmierne. Jens har påtaget sig rollen at læse præmielisten op, og det starter vi med nu.
Værsgo, Jens. Siger tak. Bare skal jeg tak for gode ord og orden. Det har været nogle gode kampe, som jeg har set. Men vi kan starte. Hvad siger du? Ja, jeg har sgu set mange, vi kan også starte. Men vi starter med nummer 5. Fra Rudbjerg. 3 sejre. Og plus 20. Alice og Henning. Nej! Det her. Ikke det med papir på, men ikke. Nej. Så vil jeg godt lige have i billede. Tak. Og på en fjerde plads med 4 sejre og plus 28. Grete A. og Bøje, også fra Rudbjerg. Der er vin derinde. Hvis du hellere vil have det. Hvis du hellere vil vin, så får du det. Grete, det er vin, det får du ret. Tak. På en tredje plads. Også 4 sejre, plus 30. Og igen fra Rudbjerg, Preben P. og Leo. Med 5 vundne og 23 point er det Søs og Vera fra Rudbjerg. Yeah! Jeg må godt lige træde lidt til siden her, sagde jeg. Har du allerede på papiret? Det er jo ikke færdig med snak. Her var to. Tak. Ja, så nåede vi så til vejs ende her, og det første kommunemesterskab i Lollands Kommune blev vundet af Ole og Lykke og S. 5 sejre og plus 38. Her får I så en pokal, I må tage med hjem og bebolle. Tillykke med det. Tillykke med det. Tak skal du have. Men så har I jo også vundet den nyindstiftede vandrepokal, som I skal aflevere igen til næste år. Og så I andre, der ikke kommer fra Rudbjerg. Der gør I det sådan, så I ikke tager det hele næste gang. Ja, men værsgo og tillykke med det. Tak. Den er den, der er den i kasse. Det er alle sammen. Tak for i dag.